Hvordan synes du, det er at være hernede? Det er hammer fedt at være her på messen, og I kan se, der er rigtig, rigtig mange mennesker hele tiden. Så vi er rigtig glade for at være her for 5. år i træk med Sorø Gymnastikskole. Jeg har i år valgt at tage 12 elever med og få en større stand, som har gjort, at vi har kunne lave en større opvisning, i stedet for de 9 kvadratmeter, som vi tidligere har haft. Så det har givet plads til, at dem, som kommer på messen, også har mulighed for at komme og springe lidt med. Synes du, det er en god idé, at man holder sådan her messe? Jeg synes, det er en rigtig, rigtig god idé. Jeg får snakket med mange, især 8. og 9. klasses elever. Og det er dem, vi gerne vil prøve at sprede budskabet ud til, at det er hammer godt at tage på efterskole. Fordi hos os, der har vi fokus på sådan springgymnastikken, dansen og parkour. Og det synes jeg spænder rigtig godt overens med, selvom der er mange andre efterskoler også, så synes jeg, vi alle sammen godt kan være. Fordi vi er meget forskelligt at byde på i hvert fald. Det show, dine elever går og laver, er det noget, I har planlagt? Ja, vi er normalt 184 elever, som tager ud hele Danmark i foråret og laver omkring 30 shows på det her år. Men nu er vi allerede begyndt bare med en lille del af showet. Det var normalt en halv time. Nu her har vi bare 10 minutter med, så det er en lille del af et kæmpe show. Hvordan tager dine elever imod det her? Jamen det kan I se bag ved mig, så de elsker det jo at hoppe rundt, og ja, det er ren leg for dem. Er det noget, du tror, I vil fortsætte med? Ja, helt sikkert. Vi kommer igen i hvert fald. Tror du, at de unge får noget ud af det her? Det tror jeg faktisk, fordi tilbagemeldingerne viser jo, at de rent faktisk, vi kan høre det på udstillerne også, det er ikke sikkert, at der lige kommer en henvendelse i dag, men mange skoler og institutioner siger jo, de får jo tilbagemeldinger efterfølgende, at det var her, de fik talt sammen. Det var her, der blev taget en lidt nærmere beslutning om, hvad det var, man måske godt kunne tænke sig. Så ja, det er jeg helt sikker på. Ellers så tror jeg ikke, udstillerne vil betale så meget, som de gør for at deltage på sådan en messe her. Så det er jeg ret sikker på.